Hej alle sammen, og velkommen til DonStudios.dk. Vi er 5 friske fyre, der bare vil lave videoer for sjov og i fritiden, og forhåbentligvis give jer en masse underholdning, I godt vil kunne lide. Så jeg vil forklare lidt om, hvem vi er, der arbejder på det. Og først og fremmest, jeg hedder Aaron. Jeg er sanger slash skuespiller i hele det her underlige DonStudios videos ting. Vi hjælper alle sammen til med at skrive manuskriptet i vores fritid, og også når vi er i skole, på grund af at vi går det samme sted. Og vi vil håbe, at I kan leave a like, eller favorite, eller i det mindste abonnere, eller noget som helst ved videoen. Eller sige, hvad vi enten gør forkert, eller om det er sjovt, eller et eller andet, det er virkelig fedt. Og senere hen, når vi også er begyndt at få sådan ordentligt med subscribers, hvis vi gør det, altså intet er sikkert i den her skøre verden. Men hvis vi endelig får det, så kommer vi også til at lave giveaways med forskellige ting. Så jo, mange tak fordi I så den her video, og vi ses næste gang. See ya!